Jeg har ved at spise ubegrænsede mængder af frugt og honning og sukker og alle de her lækre kulhydrater tabt mig en del over de sidste 2,5 måneder. Og for at illustrere det vil jeg lige vise, hvor mange kilo det egentlig er i fedt. Og det har jeg gjort ved hjælp af de her colaflasker, halve liter. Og det vil jeg simpelthen stille op her, og så vise, hvor mange kilo jeg har tabt. Så jeg spoler lidt frem. De er næsten ikke engang stå der, men der er 11 colaflasker, og så den anden her, den 12. tæller faktisk også med. Det er 6 kilo fedt, der er røget, og jeg har taget 2,5 kilo muskelmasse på. Det giver ingen mening for mig, for jeg troede, jeg ville tabe muskelmasse, men det er faktisk taget på, og jeg har tabt fedt på samme side. Det er jo ret godt, fordi uanset hvordan vi opnår et vægttab, så hjælper det mod insulinresistens, diabetes. Og det der også er rigtig godt, det er, at man spiser mere og forbrænder mere. I stedet for, at vi skal bevæge os mere og spise mindre, altså lave et kalorieunderskud, så øger vi vores forbrænding her. Så vi ikke bare, når vi spiser normalt igen, tager det hele på igen. Her øger vi den generelle forbrænding, så vi får mere energi, vi får bedre søvn, vi får bedre hormonelle status. Vi oplever, at vores krop lige pludselig har det rigtig godt. Hvis du er interesseret i at lære mere og gerne vil med på Sukkerkost for Perfekt Krop, så er der link under videoen her, hvis du også vil tabe dig 6 kilo fedt på 2,5 måneder.